God morgen YouTube. Så blev det havretur. Jeg har taget ud min fluestang, fordi jeg har sat mig en lille mission for. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at prøve at fange en havre med min fluestang. Jeg har snydt en lille smule. Jeg har været afsted på nogle ture før, og jeg har faktisk også fanget en havre på flue. En lille undermåler på cirka 25 cm. Så helt først havre på fluestang, det bliver det ikke. Men nu kommer jeg til at gå efter den første over målet så i stedet for. Og jeg har egentlig tænkt mig, at I skal være med på den tur. Hvor mange fiskture de kommer til at strække sig over, det ved jeg egentlig ikke helt endnu. Forhåbentlig kan det jo være, at vi nøjes med en, der jeg får den i dag. Jeg tager til Langeland, Sydlangeland for at være præcis. Jeg står lige her neden for Kjeldsnor Fyr. Og har tænkt mig at prøve at gå og fiske rundt hernede for det. Det skulle være en af de lidt bedre sommerpladser, af hvad jeg har kunnet læse mig til. Min erfaring er jo sjovt nok ikke så stor på det område. Jeg har været i gang en lille halv times tid allerede. Jeg har ikke mærket noget endnu. Det var lidt for mørkt til at filme, så jeg tænkte, jeg ville lige skulle tyvstarte lidt. Men der er sådan set ikke så meget at gøre, end at bare fiske derned af. Og se om jeg kunne være heldig at få et eller andet. Bunden her hen langs fyret, det er sådan en rigtig klassisk stenrev med store sten og masser af blæretang. Det er sådan et område, hvor der i hvert fald i min optik, havørn, de kan stå i en hvilken som helst retning her. Så jeg går sådan set bare hernede langs kysten og fisker i sådan en vifte. Tager et par skridt, 4-5 meter eller sådan noget. Lægger nogle kast ud. Og går nogle meter igen. Og så ellers bare dernede af at få fisket noget vand af. Og jeg går ikke så langt ud. Jeg går ikke andet end 4-5 meter inden fra stensætningen derinde. Og så står man sådan set allerede i vand til livet herude. Det gør så også, det er ikke det nemmeste sted at lægge de allerlængste kast ud med fluestangen. Fordi i hvert fald ikke, vinkelret på kysten her. For der er ikke så meget plads igen til bagkastet. Nede langs kysten, der kan man godt få lagt lidt lige noget. Jeg har lagt ud med at fiske med sådan en skumflue her. Det er sådan en rørflue med en lille trækrog i enden. Og den har jeg startet med hernede nu, hvor der ikke var så meget lys. Fordi den laver noget ravage op på overfladen og trækker sådan en spor igennem vandet, så den skulle være meget synlig for fiskene i hvert fald. Jeg ved ikke, om man næsten kan se det ud. Hvis man laver sådan nogle nyk, så kan den også lave nogle små plop derude i vandet. Næsten ligesom hvis man fisker med en lille popper eller sådan noget i den retning. Jeg prøver lige at skifte til en anden flue nu. Fordi jeg har lagt mærke til, at der springer en masse turbis rundt derude i vandet. Og man kunne jo håbe på, at der var et land, der svømmede rundt og jagede med dem derude. Så jeg skifter lige til sådan en turbis-imitation her i stedet for. Jeg håber, at vi måske kunne være heldige med den. Vandet har det også bare fuldstændig krystalklart. Fuldstændig. Der er absolut intet som helst svæv i vandet. Og der er stort set ingen vind, der rører sig heller. Så altså, det er sådan set meget lækkert forhold at stå og kaste en flue under. Men altså, jeg er ikke sikker på, at det nødvendigvis er de bedste forhold at fiske havørred under. Indtil videre, der har jeg i hvert fald hverken mærket noget eller set noget.
Det er en fin fisk, tror jeg. Rigtig fin fisk. Det bliver sgu ikke også den der bare nedad. Yes! Den er fin. Den er over mål. Den kommer med hjem. Sådan der. Det var perfekt. Det var faktisk lidt en spøjs situation. Jeg havde sat kameraet af herinde på en sten. Var gå ud i vandet. Lagde nogle kast ud i en vifte. Det gav ingenting, så lavede jeg lige et godt langt kast, for at fik fluen derudad. Samtidig med at jeg gik ind og bare lod fluen ligge derinde. Var på vejen til kameraet, ville trække linen ind. Nu her jeg var kommet ind helt ind til bredden, ind og skulle have kameraet på igen. Og så kunne jeg se, jeg håber man kan se det på kameraet også. Men ellers så kunne jeg se, da jeg trak linen ind, og så kom den her hækbølge lige så stille efter fluen. Så var det bare at trække igennem, og så tog den. Det var på den her lille tobisflue, vi så før. Så det var en rigtig fin idé at skifte til den. Det er ikke nogen kæmpe fisk. Jeg har ikke noget præcist mål på det nu. Jeg har et mærke på min stang, hvor jeg kan se, når de overmål, den er lige omkring 43-44 cm vil være mit gæt. Men nu var det den første havørred over målet, jeg har fået på flue, så en lille belønning skulle det også til, så den kommer med hjem. Men jeg har sådan set masser af fisketid nu. Jeg havde regnet med, at jeg skulle være her en 4 timer. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg skal have gradet på igen, og så bare fortsætte dernede af. Min baggrund som fluefisker, den er sådan relativt begrænset, vil jeg sige. Jeg fik for, ja, det skal nok være en 15, 16, 17 år siden, der fik jeg sådan et begynderfluesæt i julegave af mine forældre. Dengang der gik jeg i noget sportsfiskerklub nede i Svendborg, noget juniorklub. Og så har jeg sådan set dyrket fluefisken sådan lidt on and off siden da. Det har aldrig sådan været rigtig seriøst. Det har været nogle ture på kysten sådan i ny og næ. Jeg har taget lidt hornfisk. Jeg har haft den med i put and take, en lille smule åfiskeri har jeg også lavet med dem. Altså jeg har aldrig sådan rigtig gået helhjertet ind i det. Men så besluttede jeg mig altså for, at i år, der skulle det være. Nu skulle jeg gå lidt mere seriøst ind i det der fluefiskeri. Og helt specifikt så var det kystfluefiskeri efter havørred. Jeg godt vil prøve noget mere kræfter med. For vi har jo sådan en helt fantastisk havørredvand stort set hele vejen rundt om Fyn, så det er jo bare med at udnytte, at man har de muligheder. Så jeg startede op i slut april, tror jeg det har været. Og så har jeg haft lidt ture sådan i ny og næ. Og jeg har også haft kontakt til lidt forskelligt.
Som sagt, den første jeg fik i nettet, det var sådan en lille undermåler på en 25 cm. Hvilket også var fint. Det er jo lækkert bare, der sker et eller andet. Og for en, det er jo nok en måneds tid siden, jeg tror midt i juni, var jeg ude lidt vest for Svendborg. Noget, der hedder Mahons Odde, mener jeg. Hvor jeg lige havde tid til en kort tur. Der er sådan en lille kort stræk, hvor man kan fiske over sådan en ret dyb strømrende, hvor der løber en masse vand igennem ind til Svendborg Sund. Og hvad jeg ligesom kunne læse mig frem til, så var det et af de steder, der kunne være gode om sommeren, hvor der er lidt mere dybde på og noget strøm i vandet. Og det var det også. Jeg havde fisket en times tid derude cirka. Jeg fiskede med sådan en helt klassisk lyserød pattegris. Og så kom der bare en havørred af den anden verden, i hvert fald i min bog, og slugt den der pattegrisflue op i overfladen. Og der stod jeg og kæmpede med 10 minutter, vil jeg tro. Jeg havde den helt inde med nettet flere gange, hvor den vendte rundt, tog udløb. Ind igen, ud og tog udløb, og sådan kørte det frem og tilbage. Og jeg mente ellers, jeg havde kørt den træt, for den var oppe i overfladen og vendte et par gange. Men så den sidste gang, jeg havde den inde, slog den rundt igen, tog udløb, og så slap fluen. Og det var ellers en rigtig flot fisk på en plus 60 cm har det været. Jeg ved, at mit fangstnet det er 40 cm bredt, og der var i hvert fald 10 cm fisk på hver side af nettet. Så det havde været en rigtig drømmefisk at få med hjem. Men jeg fik fighten, og den var også rigtig god. Det var sådan set en rigtig fed oplevelse. Men det havde nu været fedt at få den fisk i nettet også. En fisk på en plus 60 cm, måske en 3 kilo. Det var sådan en, der kunne være en personlig rekord i et par år jo. Så sådan gik det ikke. Men så tænkte jeg her den anden dag, at jeg ville tage et smut til Langeland. Fordi Langeland er jo bare næsten så godt, som det kan blive i forhold til havørredfiskeri. Og jeg havde været inde og læst mig til, at specielt sydspidsen af Langeland skulle være god her i sommermånederne til et havørred. Så det var egentlig planen. Jeg stod op klokken 3. I nat har det jo så været. Og kørt herned. Ej, der var der bølge efter fluen igen. Tag den så. Hey, jeg får et kasse mere. Men alt det sagt, så er jeg jo altså ikke nogen super erfaren. Fluefisker. Jeg regner stadigvæk mig selv som en lallende amatør. Men altså, derfor kan man godt fange fisk, har vi lige set. Så derfor bliver det heller ikke nogen videoer, hvor jeg kommer til at give gode råd om, hvordan man gør det forskellige. Det bliver mere bare nogle videoer med mig, der er ude at fiske. Og det kan jo sådan set også være meget godt. Strækningen herhen af den så ellers bare super lækker ud inde på luftfoto også. Med noget klinter, masser af sten og noget rev og noget værk derude også. Men vandet det er simpelthen bare fyldt her. Røden tang, det er helt sort af tang. Noget helt andet vand, end det jeg lige kom fra 100 meter længere nede, hvor det var helt krystalklart. Så det her, det synes jeg faktisk ikke rigtigt, jeg tror på. Så jeg tror, jeg vil vende om, og så vil jeg fiske strækningen af tilbage ned mod fyret igen. Så er jeg hjemme igen, efter en rigtig vellykket fisketur til Langeland, synes jeg. Jeg fik fisket strækket af tilbage mod fyret igen, men der skete ikke mere. Det blev til den ene ørred. Og det er sådan set også rigtig fint tilfreds med. Det skal man ikke klage over, når der kommer fisk for enden af linen, så det er jo bare super fedt. Men udover det, så er der egentlig ikke så meget andet at sige. Jeg har fået fileteret fisken. Den var rigtig flot, rigtig rød og lækker i kødet. Den er røget smut i fryseren, og så får jeg gjort den klar til røgovn på et tidspunkt. Men ellers så håber jeg bare, I kunne lide at se med. Det bliver nok ikke den sidste af de her fiskevideoer, jeg laver. Så forhåbentlig, så ses vi ved en anden gang.